Hvorfor har du nattøj på? Fordi jeg skal sove. Skal du sove? Du falder der aldrig nogensinde i søvn efter sådan en pose slik der. Lå, jeg falder. Lige nu er der verdensmesterskaberne i fodbold. Og mega fest. Og du vil sove. Det er dejligt stille. Gummibams. Nej. Den er til dig. Tak. Er der bussemænder på den? Nej. Er du sikker? Ja, jeg er sikker. Der er ikke bussemænder.